hvor mange jorden rundt kan I lave på 30 sekunder? Det er en af de challenges, vi skal lave med Jasminio og Anders fra serien 1 for holdet. Det betyder jo, at vi skal finde ud af, hvem der er allervarmest med den der. Okay. Jeg hælder 6. Det er altså løgn. Vi spiller 7. Løgn her. 7. Jeg går ikke op. 7. Kan du ikke lave 8? Hvis du siger til ham nu løgn, ikke også? Okay. Og han så ikke klarer at lave 7, så får du point. Sig 8. 7. Cap. 3, 2, 1, go! 1. Det var kun 1. Den skal ramme. 3. Det var 3. Ja, 3 i alt. 4. 5. 6. 7. Jeg vidste ikke, du kunne lave jorden rundt, man. Næste runde er, hvor mange Champions League-vindere kan I nævne på 30 sekunder? Altså klubber, der har vundet Champions League. Vi er 2. Jeg siger 4. Okay, Cap. Cap? Ja. Okay, vi ser her, vi kan tælle her. Vi kan tælle dig med. Hvad med Madrid? Ja. Barca, Bayern, Chelsea. Det er 2-0 til dig allerede nu, Jasminio. Det er ærligt at sige til jer. Lad nu være med at prøve at konkurrere med mig. Jeg er mester i alt. Er I klar? Runde 3 her. Hvor mange afsnit fra sæson 1 af 1 fra holdet kan du nævne på 30 sekunder? Hvor mange afsnit kan man nævne? Ja. Altså bare navnene på jeres afsnit. Hvor mange afsnit kan du nævne? Jeg kan ikke huske det. 1. Cap. Tiden, den starter nu. Hvis I vil se sæson 1, så ligger den inde på DRTV. Og hvornår er det sæson 2 kommet ud? 30. november. Sky. I forstyrrer mig, hold kæft. Yes. Street-drengene vs. Brøndshøj Boldklub. Nej, den er Street vs. Elite. Fuck. Yes, man. Yes. Hvor mange jongleringer, Anders, kan du tage med de dårlige ben på 30 sekunder? 50. Yes, jeg kan big, mere. Big cap, brother. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ah! Færdig! Nej, det må han gerne jo. Det er kun, jamen, det, man, det er kun, den, nej, det er kun, når man venstre. Jamen så skifter den. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Det må man ikke, det må man ikke. Yes! Bro, det kan du ikke. Bro, 2-2. 2-2 her. 2-2 her, bro. Det er det samme regler som jorden rundt, bro. Det er dig, der rammer noget. Det er den samme. Bro, jeg vidste jo ikke, hvordan det fungerede jo. Ligesom jorden rundt. Hvor mange spillere kan du nævne, Jasminio, fra EM-truppen på det danske landshold? 5. Kan du nævne 6? Gap. Tiden, den starter nu. Det er EM-truppen 2020. Okay. Joachim Andersen. Mohamed Darami. Andreas Christensen. Ja, det er 2. Ja, Mohamed Darami. Det var 3. Han var ikke udtaget i 2020. Okay, Uff, du har 2. Okay, ved hvad var det, jeg sagde? Joachim Andersen. Mæle. Højbær. Mæle, vel? Hvad hedder Mæle til fornavn? Joachim Mæle. Ja. Per Emil Højbær. Ja. Og hvor mange fik jeg? Jeg fik. Du fik 4. Jeg sørger, du fik 4. Ja, nej. Jeg sørger, du fik 4. Du fik 4. Det er svært, hvor er du fik 4? 3-2. Jeg kan ikke sige noget. Nej, lad nu være. Jamen, det er ikke rigtigt fuld navn. Ja, det er det. Ja, det er det. Så hold på, så du kan tage bare point, jo. Du har 30 sekunder. Hvor mange sekunder er de 30 sekunder? Kan du holde den her bold på hovedet? 20 sekunder. 21. 22. Cap. Ja! Yeah! Jeg pauser. Start igen. Start nu. Er du klar en tid? Yes! Okay. Yes! 4-2! Hvor mange danske rappere kan du nævne på 30 sekunder? Jeg kan mange faktisk. Jeg kan rigtig mange. Jeg siger 10. Jeg siger 11. Jeg siger 12. Jeg siger 13. Jeg siger 14. Kom. Jeg siger 15. Cap. Okay. 15. 30. Tiden den starter om 3, 2, 1. Go! Gilly, Branko, Sivas, Benny James, Casey, Ice Kid, Jamaica, Garmon, Campabito, Habski, Young Shu, hvad hedder han nu? Han har ikke solokontrakt. Det er lige meget, han er stadig lavet musik. Twins Day, Maurice, 15. Bum, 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 bum,
5-2! 5-2! 5-2! Han er de kendte! Jamen, de kender Mikkel. Jo, det er klart! Kender I dem? Anders, hvor mange spil kan du nævne på 30 sekunder? Altså, bare sådan, du ved, gaming. 2. 5. 6. 7. 7? Cap! UFC, NBA, FIFA, Counter-Strike, Pacify, Call of Duty. Fortnite. Hvor mange sekunder kan du, Jazz, holde bolden på en finger, imens du snorer? Og det er kun altså, de bedste forsøg, der tæller. 10. Du... 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Har vi med Big Cap? Det skal være i streg. Hvad laver du? Det var din sko. Hvor du købte den henne? Hvad sker der lige? Hvad sker der? Du er helt nervøs, mand. Det glider mig, din hånd. Ja. Min bedste tid var 6 sekunder. 5-4. Der er så 5-4. Hvor mange spørgsmål er tilbage? Og der er 11 spørgsmål. Det vil sige, der er 2 spørgsmål tilbage. Kom. Så du kan godt nå at vinde. Oh. Kom. Hvor mange Ballon d'Or vindere kan du nævne på 30 sekunder, Anders? Jeg siger, jeg starter bare ud med 2. Skræk. Vældig. Du skal enten sige cap eller 4. Jamen, der er kun 2, der har vundet i fucking lang tid. Sådan er der bare, det er søndag. Altså, det er sådan noget fra 1960 af, så det er sådan... Cap. Modric, Ronaldo, Messi. Jamen, det er rigtigt. Vi skal tælle det sidste spørgsmål nu. Og Ali, Jasminio, hvor mange gange kan du placere bolden, så den ligger helt stille på nakken på 30 sekunder? 10. 10 gange. Jeg kan lave 11. 12. Jeg kan lave 13. 14. Cap. Du siger cap. Fuck! Man. Nej, du får dine hænder. 1. Der var god nok. Fuck, man. Jeg skulle aldrig have sagt det her. Du giver op! Yes! Anders, du vinder! Tillykke! Jeg har vundet. Ali, han bliver spist. Han bliver ødelagt. Han bliver flækket. Han sidder ned, og han græder. Han giver op. Vi ses. Se sæson 2 på. Jeg vil gerne tillægge ham også ind i serien. Prøv at se den comeback, jeg lavede. Jeg ødelagde ham. Hvem vandt?